I gang om 6 sekunder. Velkommen til Indsigt med Cleo, samtaler om psykologi. I dag har jeg endnu en gang Rikke Kjeldgaard i studiet. Hvis du ikke har hørt del 1 allerede, så vil jeg kraftigt anbefale dig at gå tilbage og høre del 1. Fordi der går vi i dybden med, hvad ACT er, og hvad kontroltab er, og mod, og vores forhold til vores følelser. Det her, det er del 2. Så hvis du ikke har hørt del 1, så kan det være, der er noget, der er lidt indforstået. Så gå tilbage og hør del 1. Men i dag, der skal vi snakke om sårbarhed og compassion. Som jeg ser det, så hænger de tre ting rigtig, rigtig godt sammen. Og sårbarhed er især et emne, jeg synes er meget, meget, meget spændende. Fordi der er rigtig mange klienter, der forveksler svaghed og sårbarhed med hinanden. Og de ser det som et negativt personlighedstræk at være sårbar. Og Rikke, du har jo opfordret mig til at dele en personlig oplevelse. Så det gør jeg. Med fuld kontroltab og uøvet og meget sårbart. Og meget spontant. Og meget spontant, ja. Og meget autentisk. Og det er jo det her med, at vi skal gøre, hvad vi prædiker. Mm-hmm. Men jo, jeg havde en mindre livskrise, som sluttede for bare 2 dage siden. Jeg skulle ind til en hjerteoperation. Det er nemlig sådan, at selvom jeg kun er 33, rent kronologisk i hvert fald, så har jeg en genetisk hjertefejl, der gør, at jeg får nogle gange uregelmæssig hjerterytme og hjerteflimmer. Og jeg skulle have lavet det, der hedder en ablation, som er en kompleks operation, men den er meget, ikke farlig. Man åbner ikke op nogen steder. Man går ind med kikkert. Og det var meningen, at jeg bare skulle tage hjem og have det fint samme dag. Men jeg bliver sendt hjem med åndedrætsbesvær. Jeg kan ikke rigtig trække vejret, og jeg må holde pauser, og jeg går langsomt, og jeg kan ikke overskue noget som helst. Altså, jeg er forpustet, uanset om jeg sidder ned, eller om jeg går. Så dagen efter, så tager jeg til egen læge, og bliver så hasteindlagt på Hillerød sygehus. Og der er jeg i 5 dage indlagt. Og for mig var det at være fuldstændig uden kontrol. At skulle aflyse klienter. Det var en livskrise. Ikke at vide, om jeg er købt eller solgt. For det var jo sådan, at de opdagede, at min blodprocent var meget, meget lav. Den skal helst ligge sådan mellem 7 og 9 som kvinde. Og min var helt nede på 2 på et tidspunkt. Og lægerne kunne ikke finde ud af, hvad det var. De kunne ikke finde nogen store, aktive, indre blødninger. De kunne ikke helt sætte fingeren på, hvorfor jeg havde åndedrætsbesvær. Og jeg var igennem 2 CT-scanninger og 2 røntgen og 3 ultralydsscanninger. Altså, jeg blev virkelig tjekket grundigt. De kunne ikke finde ud af det. Og jeg måtte bare vente i min hospitalsseng og vente på blodprøver. Vente på sygeplejersker, der ikke har tid til en. Fordi de har rigtig travlt. Og jeg tror, det, der var allermest kritisk for mig, det var det første døgn, hvor jeg lå i en akutmodtagelse med konstant bibbende lyde og folk, der kommer ind på borgere frem og tilbage. Sygeplejersker, som ikke har tid til at færdiggøre en samtale, før der er noget andet, der bipper, og noget, en telefon, der skal tages osv. Så jeg var ekstremt sårbar. Ikke nok med, at jeg ikke vidste, om jeg var i livsfare, eller hvad jeg fejlede. Jeg var også meget afhængig af at få hjælp. Jeg havde brug for hjælp til at få nyt tøj på. Jeg havde brug for hjælp til at få vand, fordi jeg kunne ikke bare lige rejse mig op og gå hen og tage et glas vand selv. Og jeg havde brug for min mand til at være der. Fordi jeg tror, hvis ikke han havde været der og havde fjollet med sygeplejerskerne og opmuntret mig. Han puttede blandt andet de der små klistermærker, EKG,
måler på sit hoved, for at se fjolle ud og for at få sygeplejerskerne og lægerne til at grine lidt. Hvis ikke han havde gjort de ting, så tror jeg, at jeg var gået i panik. Og jeg kunne også mærke, at efter 3-4 dage på hjerteafdelingen, hvor der i øvrigt var meget mere roligt, at jeg blev mere og mere tom og modløs inde i sådan en indlæggelsesdepression, at jeg gider bare overhovedet ikke være her. Men jeg ved også godt, at det er farligt, hvis jeg tager hjem, fordi hvis der skulle ske noget, så er jeg 40 minutter fra hospitalet og skal vente en gang til i akutmodtagelsen, så jeg bliver nødt til at væbne mig med tålmodighed her og se det andet og aflyse aftaler. Så for mig, der var det en lille bitte, meget pludselig livskrise, hvor jeg blev meget sårbar. Også fysisk, kan man sige. Ja. Hvordan? Wow, Cleo, jeg er helt blown away. Hvor er det, jeg vil bare lige sige, hvor er det modigt, at du... Hvor er jeg beæret over, at jeg får lov at sidde her og kigge på dig samtidig, som du fortæller mig. Jeg er også stolt af, at du deler det i den her podcast med alle dine lyttere, som betyder så meget for dig. Noget, som er så sårbart og privat. Det er virkelig beæret og stolt af at være en del af. Tak skal du have. Tak. Men jeg synes, det er en vigtig krølle på den måde. Ikke fordi, at jeg har ikke hang for at sætte mig selv i spotlight eller lave noget selvisindsættelse, men jeg synes, det kunne være en meget god spejling af, hvad det vil sige at være sårbar og modig. Fordi der er jo også en fortælling i det her, der hedder, jeg var pissebange. Og jeg tør godt sige det højt. Jeg tør godt være med det. Selvom det er der. Selvom det er ubehageligt. Wow. Wow. Og altså, jeg er jo helt blown away over, at du fortæller mig, at for 2 dage siden var du indlagt. Ja. Og nu sidder du her. Altså, der er noget utroligt og smukt i det her med, at være en fighter. Du siger, at du har kollegaer, som har sagt, skal du være på arbejde nu? Og du har det sådan, det skal jeg faktisk. Ja. Jeg skal ud og gøre det, der er vigtigt for mig. Og for 2 dage siden lå jeg ned, og nu står jeg op igen. Ja. Jamen, jeg tror også, det er bedre for min healing, at jeg sidder roligt i min stol og koncentrerer mig om andres problemer, så at sige, end at jeg ligger i min seng derhjemme og grubler over min egen, fordi det gør mig ikke noget godt. Så jeg kunne mærke lige så snart, at jeg har fysisk kræfter til at komme op og gå, så skulle jeg bare få arbejde. Det er privilegiet som terapeut, at vi har et sted, vi kan flygte lidt hen, når vi har vores egne problemer. Men ja, en livskrise, det kan jo være stort og småt. Det kan være en pludselig akut en af slagsen, som min har været, men det kan også være noget, der strækker sig over flere år. Det kan være tanker om skilsmisse, der kan vare flere år. Så skilsmissen i sig selv og flytningen er en livskrise. Det er også alt det uundgåelige, som at vores forældre jo dør. Det gør de forhåbentlig før os selv. Og omvendt, så er det jo en enorm livskrise, hvis vores børn dør. Og nu bliver jeg lidt, nu kommer jeg op i hovedet igen. Men hvordan definerer du livskrise, Rikke? Uha, det er et godt spørgsmål, Cleo. Altså, man kan jo sige, alt det der, altså livet byder os jo en række oplevelser helt uundgåeligt. Og nogle af de her oplevelser vil vi møde med måske en forståelse og sige, okay, det var hårdt, og it's part of life, og andre vil sætte sig dybere. Og der er noget med, at vi har lidt svært ved at vide lige præcis, hvad der bliver en stor livskrise for en, og som ikke bliver det for en anden. Så jeg vil tale om det, livskrise er, tænker jeg, når vi oplever, at noget bliver så stort og så overvældende, at det virkelig slår benene væk under os. Mm. Som du selv sagde, nogle gange så kan det være kortvarigt, eller noget, der sådan kommer fra siden, og andre gange kan det være noget, der har været har ligget i kogeren, har sagt, i lang tid. Men så jeg tror, at jeg vil definere det som den her oplevelse af, at fødderne er slået lidt væk under en. Uanset hvad situationen end måtte være, men at livet ikke helt blev, som man havde regnet med, eller i hvert fald livet gør ekstra ondt lige her nu. Mm. Man bliver slået ud af kurs. Okay, jamen så kan jeg faktisk
give mig selv lov til at kalde det en livskrise, kan jeg mærke. Ja, godt, du kan. Jeg tænkte, nå, men det var bare nu kommer det der ord igen, ikke? Det var bare en lille indlæggelse, det var lidt sygdom. Jeg var bare lige indlagt for 2 dage siden, og har lige fået hjerteoperation, det er der ikke noget. Og det var også derfor, jeg sagde til dig, at jeg synes, du skal tale om det her, altså, det ville være invitationen herfra, for det der om noget kan jo virkelig være en krise, og at pludselig være i sådan en situation, hvor du har brug for andre på den måde, og hvor du, som du selv siger, ikke rigtig ved, hvor alvorligt det er. Mm. Jamen, jeg er så taknemmelig over, at jeg har en dejlig mand, som gider være der for mig. Altså, ikke nok med, at jeg ikke er single og skulle klare det hele selv. Mm. Men at jeg også har en mand, som ikke er en idiot og bare efterlader mig på et hospital, det skal man heller ikke tage for givet. Siger hende, der arbejder rigtig meget med psykisk vold og traumer i parforhold. Yeah. Ja. Sårbarhed. Ja. Yeah. Hvad er det for dig, Rikke? Du stiller nogle lækre spørgsmål, Cleo. Og det er, altså sårbarhed for mig handler, tænker jeg om, netop at vise følelser og vise oplevelser, vise måske tanker, som man i virkeligheden helst ville gemme. Mm. For mig, når jeg viser mig sårbar, så er det, når jeg altså lidt at fortælle om ting, der har været svære, ting, der har gjort ondt, eller situationer, hvor jeg måske har følt mig afvist eller forladt. Når jeg græder i vores del 1, så var der flere gange, hvor jeg selv blev meget berørt. Og for mig er det sårbarhed netop at vise nogle følelser, som man i virkeligheden helst ville gemme væk. Mm. Og det behøver ikke nødvendigvis kun at være, kan man sige, følelser, som vi betegner som negative. Altså, jeg tænker, at følelser kan være, det er forskelligt, hvordan vi oplever det, men mange af os har også svært ved at vise følelser af måske stolthed eller succes, eller hvad det nu kan være. Så generelt vil jeg sige, uanset hvordan vi klassificerer dem, følelser, som vi helst vil gemme væk, eller tanker om os selv, som vi helst vil gemme væk, det at dele dem og vise dem for andre, det vil være det, som jeg oplever, eller det vil jeg kategorisere, eller betegne, om man vil, som at vise sig sårbar. Ja. Giver det mening? Ja, så en form for transparens, altså at man tør vise det, der foregår indeni, udadtil. Fuldstændig. Mm. Yes. Jamen, det er så godt, du siger det. Og, altså, en af grundene til, at jeg selv er i kvindegrupper og faciliterer kvindegrupper, er jo netop det her med at lære andre mennesker at mærke og vise følelser. Altså, at man godt tør sidde og tude, for eksempel, og være ulykkelig over et parforhold. Bare et eksempel, ikke? Og vide, at de andre har mig, og de andre dømmer mig ikke, og de andre kommer ikke til hurtige konklusioner om, at du skal bare gå, eller det skal du ikke finde dig i. Men man rummer den sårbarhed, der er i rummet, i respekt og fuld forståelse. Ja. Og sårbarhed, det er jo noget af det, som jeg elsker at invitere folk til at udforske. Det er jo svært, for hvis man går ud fra det, som jeg sagde, at det er noget, vi helst vil gemme væk, så ligger der jo i det, at vi netop gerne helst vil gemme det væk. Men det her med at vise sig sårbar, det kan altså noget i forhold til både, hvordan folk også møder en. Jeg har ofte gået rundt med den opfattelse om, at hvis jeg viser mig sårbar, så vil jeg blive afvist, altså, så vil folk ikke købe undervisning hos mig, eller supervision, eller terapi, eller beskæftige sig med mig. Og jeg har faktisk opdaget, at det har haft en helt modsatte effekt, at når jeg har vist mig sårbar, så har det også åbnet op for, at jeg måske, kan man sige, tiltrækker mennesker, som også ønsker at arbejde med den del. Og jeg synes, det kan gøre noget enormt smukt i relationer, apropos det her med, du nævnte din partner, men jeg tænker i relationer bredt, det her med, at vi åbner op for hinanden, det kan gøre noget med en fællesskabsfølelse og en fælles forståelse, en fælles menneskelighed og medmenneskelighed. Så i stedet for at være bange for hinanden, at vi er bange med hinanden sammen. Så jeg er meget optaget af sårbarhed. Jeg er meget optaget af at vise den del af mig selv, netop for at invitere andre til at gøre det sammen. Jamen, jeg synes, det giver så god mening, fordi at vi har
ofte en fejlfortolkning, langt de fleste af os i hvert fald, at alle andre har det nemmere end os selv. Yeah. Alle lever et neutralt liv, og der er ikke nogen indre dramaer, fordi vi netop kun ser ydersiden af det. Ikke? Mm. Men vi går jo alle sammen med de samme selvkritiske tanker, og samme tvivl, og samme smerte, samme, ikke samme traumer nødvendigvis, men vi har alle sammen traumer med i bagagen. Så det åbner også op for noget venlighed og noget empati, rent kollektivt, at vi har en bevidsthed om, at andre også er sårbare. Yeah. Og apropos mod, som vi har talt om i del 1, så kræver det jo også enormt meget mod at være sårbar. Yeah. Så det er derfor, jeg synes, at sårbarhed er den største styrke, modsat en forståelse af sårbarhed, som om, at det var svagt. Ja, yeah. Præcis. Ja, nu skal jeg lige have et overblik, og det er 15 minutter 47, så klipper jeg lige det senere. Hvad skal vi ind på nu, Rikke? Hvordan skal vi komme hen til det? Er der noget, er der et budskab, du gerne vil hen til? Altså, noget du en vej vi kunne gå, det er også sådan en tudehistorie, hvis det var, men det er jo sådan noget, så kunne du spørge mig, om jeg selv har oplevet noget, og så kunne jeg fortælle om min historie, og så kunne jeg også snakke om, hvordan jeg har rejst mig op igen, så den her med, hvordan man rejser sig op, når livet lægger en ned. Så det kunne være en vej videre, hvis du ville det den vej. Meget gerne. Ja. Så spørgsmålet, det vil handle om livskrise. Hvornår har du selv oplevet en livskrise? Har du selv oplevet en livskrise eller et eller andet, ikke? Ja. Godt. Jeg er et nysgerrigt menneske. Ja. Ellers vil jeg ikke lave en podcast, hvor jeg kan have samtaler med andre psykologer. Kom, jeg pauser. Undskyld, Cleo. Olle? Ja. Jeg sidder lige i en podcast, så vi skal lige have helt ro på. Okay. Ja. Undskyld, han kom lige nu, og han skulle først komme om en time. Bare fordi nu tænker nu når du er i gang med at klippe, så kunne du lige så godt. Ah. Ja. Hvem er Olle? Det er min søn. Nå. Oliver hedder han. Det er fordi han kom, og så er der en hundevalp, og inden de går i gang med det helt store. Nå. Så Oliver, vi skal have ro i 45 minutter. Yes, der er ro. Godt. Perfekt. Og han så. Rikke, jeg er jo af natur et meget nysgerrigt menneske, men jeg spørger ikke for min egen skyld, jeg spørger lige så meget for lytternes skyld. Har du oplevet livskrise? Ja. og man kan sige, jeg synes, jeg har oplevet flere af slagsen, og som sådan har, man kan sige, formet mig på forskellige måder. En af dem var, som jeg virkelig kan sådan være enormt svær at snakke om, det var, da jeg var helt lille og mistede min mormor og morfar. Mm. Og faktisk var det sådan, at min morfar, han tog sit eget liv. Nej. Så det er sådan en, og jeg kan simpelthen huske, hvordan jeg var 8 år gammel, og jeg var jo så ked af det, og alle omkring mig var ked af det, og noget af det, jeg kan huske, jeg bliver simpelthen så berørt, når jeg snakker om det, Cleo. En af de ting, jeg kan huske, det var den her. Og jeg tror ikke, det var nogen, der lige nødvendigvis sagde det til mig, men det var som om, der var en regel om, det er ikke sværest for dig. Altså, det er sværest for din mor lige nu, som har mistet sine forældre. Så nu skal du ikke være, altså, du ved, tag dig nu sammen, og nu skal du være, du skal være glad for, at det ikke var dine forældre. Der, altså, alle de her, jeg var 8 år gammel, og min mor kan stadigvæk fortælle mig, hvordan hun fandt mig liggende, og jeg talte til en båndoptager. Det var dengang, vi havde, kan du huske, man havde bånd, altså båndspiller, hvor man lavede radio. Man lavede radio, men så lå jeg og snakkede med en båndspiller, og så lå jeg og sagde, kan jeg vide, hvornår min mor bliver glad igen? Ja. Og det her er sådan en af de her, hvad kan man sige, hvor vi var jo alle sammen i krise, og fik jo slet ikke den hjælp, som man havde brug for, det her jo mange, mange år siden. Men noget af det, som det gjorde ved mig, det var, at jeg kan simpelthen se, når jeg sådan kigger tilbage på det, også nu kvæg, nu er jeg så blevet psykolog, og kan kigge på det med lidt mere faglige øjne, om man vil. Det var den her med oplevelsen af, at jeg skulle bære hele verden på mine skuldre. Jeg skulle fandme ikke vise mig svag, jeg skulle ikke vise mig sårbar. Du ved, tag dig nu sammen, fordi hvis jeg blev ked af det, så er det også synd for min mor, altså alt det der. Så rollerne var også lidt byttet om, at du skulle være mor for din jeg mor? Jeg skulle være mor for min mor, og det var ikke min mors ønske, men det var sådan, det blev.
Så det var sådan en af de her første, som jeg sådan virkelig kan huske, altså som jeg også tænker har formet mig, og som kan, altså når jeg læner mig ind i den, kan gøre enormt ondt, og jeg kan også finde enormt meget styrke i så at kigge på, at jeg jo så trods alt alligevel er landet et sted, hvor jeg føler, at det nok ikke er sådan længere, og hvor jeg også kan hjælpe andre mennesker. Noget af det, som jeg oplevede for relativt nylig, det var, da jeg blev skilt og var i kærestesorg. Det var også sådan en, hvor jeg tænkte, shit man, altså i virkeligheden oplevede jeg min allerførste sådan rigtige kærestesorg meget, meget sent i livet. De her teenage kærestesorg tog nok ikke så hårdt på mig, men det gjorde de her. Så jeg husker, hvordan jeg, og det er jo bare nogle år siden, hvordan jeg skulle flytte, fordi det skulle vi i skilsmisse. Jeg flyttede ind i en lejlighed fra et hus. Mine børn flyttede, skulle flytte skole og skulle flytte by. Og jeg kan simpelthen huske, hvordan jeg var jeg var fuldstændig nede i kulkælderen. Og det var så svært for mig, fordi samtidig var jeg jo hende, der fortæller andre om, hvordan de skal bære deres egen tanker og følelser, hvordan de skal være i smerten osv. Jeg kan simpelthen huske, hvordan jeg lå på gulvet og bare græd i min lejlighed. Det er kun, altså det er virkelig kun få år siden. Så meget, at mine forældre og mine veninder måtte, jeg har sådan en fornemmelse af, at de nærmest dannede en mur rundt om, og det var meget, meget fint, og måtte hjælpe til. Og jeg kan simpelthen huske, hvordan jeg stod om, og det føles lidt, jeg vil lige sige, jeg lægger mærke til, at jeg taler om hjertesorg, og du rent faktisk lige er blevet opereret i dit hjerte. Jeg vil bare sige, bare lige også have respekt for, at jeg kan godt se, det er noget andet at opleve hjertesorg, end at rent faktisk have en sygdom i hjertet. Men og oplevelsen var... Vi skal sammen. Ja. Altså, det gør jo ondt i hjertet, når vi har ondt i hjertet sammen, ja. Og jeg kan så bare huske, hvordan at jeg lagde mine børn i seng om aftenen og læste for dem, og så stod jeg tudet og malede væk og satte lamper op. Og midt i alt det her, jeg ved ikke, hvad jeg tænkte, men jeg tænkte midt i alt det her, mens jeg alligevel blev skilt og havde kærestesorg og skulle flytte, så tænker jeg, skulle vi ikke også tage at sige op? Skulle vi da ikke også tage at starte i vores eget firma? Så mens alt bare gyngede, så besluttede jeg, at jeg ville ud af, når nu jeg var blevet skilt og havde kærestesorg, jeg ville ud af relationer, der ikke nærede mig. Så jeg valgte at gå fra et meget velbetalt, meget fin stilling, til at starte mit eget fra scratch. Så der stod jeg om natten og tudede og malede og var blevet forladt og afvist og altså hele det her, og måtte som sagt have hjælp. Mine forældre kom over og hjalp mig, og mine veninder var der på skift. Altså det var virkelig, virkelig, virkelig hårdt. Og så kan jeg huske, hvordan jeg besluttede mig for, at det her, det kan man synes om, hvad man vil, men jeg kan huske, at jeg besluttede for, det her må mine drenge godt se. Jeg har 2 drengebørn. Og jeg kan huske, hvordan jeg tænkte, de skal ikke ligge, ligesom jeg gjorde, da jeg var. De skal ikke tro, at de ikke må vise, at de også er kede af det, som jeg gjorde, da jeg var 8 år, og holdt det hele for mig selv. Så vi snakkede meget om, hvordan det var for dem. Jeg fortalte om, hvordan det var for mig. De fik lov til at se, både når jeg grinede, og når jeg græd. Så de var med ind over, at vi, kan man sige, vi sørgede, vi var i krise sammen, for de havde jo selvfølgelig også deres krise i forhold til skilsmisse og alt det her. Så vi gjorde bare meget ud af at tale om de her ting, og vi gjorde også meget ud af at nogle gange arrangere ting, som gjorde, at vi fik en lille pause for den her, for det var jo noget tid, når man er i en skilsmisse og skal bygge det hele op og så videre. Og noget af det, som så, det er noget af det, jeg bliver så stolt af i den her historie, så var der, vi spoler lige tiden et års tid frem, så havde jeg var i den fantastiske position, at jeg var inviteret til at tale til en større konference i udlandet, og så havde jeg mulighed for at tage mine drengebørn med. Så vi var i Canada, og jeg var inviteret til at tale til konferencen, og lige i den her sammenhæng er der mange, som ved, hvem jeg er. Så mine børn fik lov at se sådan helt mærke. De ser jo bare mig gå derhjemme, han er altså i joggingbukser og vaske op og græde snot over kærestesorg. Men der fik de lov at se mig, der var på arbejde, og hvordan der var rigtig mange mennesker, der gerne ville tale med mig i forskellige sammenhænge. Og på et tidspunkt, så kommer der en gut hen, og så siger til Oliver, min ældste søn, siger noget med, ej, din mor er spændende, og hun er virkelig sådan en, der snakker om, altså, så lige der var jeg, i den sammenhæng var jeg måske lidt et kendt ansigt, og siger så til min søn, din mor er ret sej, eller hvad, sådan noget lignende. Yeah. Og så siger han, så spørger han min søn, hvad er det sejeste ved din mor?
Jeg kan simpelthen huske, det var simpelthen som om verden stod stille, for jeg stod i en anden samtale, men jeg havde det sådan ud af, så jeg zoomede fuldstændig ud af det, jeg lavede, og så lyttede og tænkte, shit, ja, det jeg var sikker på, Cleo, der ville komme, det var, altså lige der var jeg simpelthen så bange for, at han ville sige, der er sgu ikke noget sejt ved hende, hun græder snot, hun blev skilt, hun har kærestesorg, altså jeg tænkte, han ville fortælle fortællingen om noget, der var rigtig svært. Om svaghed, hører jeg også. Svaghed, præcis. Og det han siger, nu du så på engelsk, så siger han, the cool thing about my mom is the way that she gets up when life knocks her down. Ja. Så det, der er så fedt ved min mor, siger han, det er måden, hun rejser sig op, når livet lægger sig ned. Og jeg blev jo simpelthen, altså, jeg blev enormt stolt af æret. Og det blev, det, altså jeg tænker, hold kæft, har du mange kloge ting fra børn og unge mennesker i virkeligheden, om det så er vores egen eller andres. Men det her med, det blev så tydeligt for mig, og det er jo i virkeligheden noget af det, jeg taler om hele tiden, men jeg tror lige, jeg havde glemt det, fordi jeg var i krise. At det handler egentlig ikke om, hvor ofte livet lægger en ned. Fordi livet vil lægge en ned. Men det handler om, hvordan man rejser sig, når livet så har lagt os ned. Og derfor blev jeg så berørt før, da du fortalte, nu sidder du her to dage efter, at du er lige blevet udskrevet fra sygehuset, fordi det er vigtigt for dig at være her og lave det her arbejde og komme ud af din seng. Og for mig dengang var det så vigtigt at vise mine drenge, at livet gør også ondt. Og at man kan godt være succesfuld og blive afvist. Man kan godt græde om natten og male vægge og føle, at ingen... Og så næste dag lave et godt stykke. Altså, at livet, at det er det hele. Og at vi gør det her sammen. De fik lov til at se, hvordan mine veninder var inde over, hvordan deres mormor og morfar var inde over osv. Så det er noget af det, som jeg er blevet så enormt optaget af, når jeg møder folk i livskriser, det er ikke så meget at fikse det. Det taler vi jo også meget om i del 1, du og jeg, det her med at fikse noget. Men at kigge på, hvordan ønsker du at rejse dig nu, hvor livet har lagt dig ned? Hvordan kan du vende noget, som er så svært, til noget, der er meningsfuldt, og noget, der har betydning for dig? Ja, og ikke lade krisen definere, hvem du er, eller hvad du må gøre eller ikke gøre. Exakt. Det er helt vildt med det, du siger, at jeg er ikke min krise, eller du er ikke din krise. Det er noget, vi mærker lige nu, og det er ikke det, der definerer os. Mm. Ja. Jeg sidder og tænker på, hvordan jeg løftede mig op. Jeg elsker jo skriveterapi og sådan en refleksionstid. Så jeg skrev simpelthen oplevelsen igennem. Ja. Og så, ikke nok med det, så redigerede jeg det dokument og skrev det om til et essay og lagde det ud på min Facebook. Wow. Så alle kunne se det. Ja. Wow. Mm. Fantastisk. Ja, der var også rigtig, rigtig, rigtig mange medfølende kommentarer. Der var intet om svaghed, tværtimod. Nej. Mm. Så der er jo noget smukt i det her med... For jeg er så vild med det, du sagde på et tidspunkt, at vi kan let komme til at tænke, at vi er de eneste, der har det svært, eller at andre har det nemmere, eller hvad det kan være. Men at vi ser, at vi alle sammen på forskellige tidspunkter i vores liv, og nogle gange længere eller kortere tid, er i krise. Og at vi ikke er alene. Og det her med det smukke i, at og det, som vi også taler om i første... Jo, altså nu er folk jo nødt til at gå ind og høre afsnit nummer 1, Cleo. Det er I jo nødt til at gå ind og høre. Men det her med, at... bede om hjælp, og tillade sig selv at blive hjulpet. I de tilfælde fortæller du om en partner og en masse personale, som var omkring dig. Og jeg kan fortælle om den her, hvor jeg havde veninder og forældre, som bare var fuldstændig respirator for mig i måneder. Ja, fordi det er meget, meget svært at samle sig op af sig selv. Altså, det ved vi jo også. Omvendt dem, der har taget beslutningen, om en skilsmisse, ikke? Der er det jo meget vigtigt, at de har et netværk af folk, som de kan sove hos, for eksempel. Ja. Så har du nogle gode råd, eller hvad plejer du at fortælle om, når du taler om livskriser? Hvordan man rejser sig om? Præcis. Altså noget, et råd, som jeg tænker, at som... hvor jeg virkelig selv spiser min egen medicin, og så jeg ved, at det har virket, det er det her med at spørge sig selv om, hvordan ønsker jeg at være nu,
Altså, hvordan ønsker jeg at være, både over for mig selv, over for min egen krop, over for mine børn, over for min eks, over for mine forældre? Hvordan ønsker jeg at være i livet? Også, hvordan jeg ønsker at være over for smerten? Jeg kan jo vælge at lægge mig ned og blive liggende og blive i historien om, hvor svært det er. Men jeg kan også vælge at beslutte, at med smerten engagerer mig i ting, der var vigtige. Så helt lavpraktisk, så gjorde jeg det, fordi på et tidspunkt, så havde jeg enormt svært ved at se lyset i. Altså, jeg kunne slet ikke se, at der var lys i tunnelen overhovedet. Så noget af det, jeg gjorde, det var, at jeg sad og lavede faktisk en liste over, hvad kan jeg egentlig godt lide? Altså, hvad kan jeg godt lide at engagere mig i? Jeg elsker at lytte til musik. Jeg elsker at kigge på musicals. Jeg elsker at gå en tur i skoven. Så ting, som, eller aktiviteter, som giver mig næring, som jeg havde lidt glemt, fordi når man er i krise, så kan man godt være så konsumeret af krisen, at man faktisk ikke husker, hvad man i virkeligheden kan lide. Så det så har jeg lavet en liste over ting, jeg godt kunne lide. Og så måtte jeg simpelthen nogle gange beslutte, at så måtte jeg bare i skoven og være ked af det i skoven, og så måtte jeg lytte til musik og være ked af det og lytte til musik. Det næste var, at jeg lavede faktisk en liste over ting, som jeg glæder mig til. Og der havde jeg sådan noget, jeg kan simpelthen huske det nu, den 16. september, jeg ved ikke hvorfor, men der skulle jeg noget med en veninde, som jeg bare glædede mig til. Vi skulle afsted og have nogle schusser på hotel og bare, du ved, være teenager-agtig. Og jeg havde sådan lidt andre små ting, som, eller små og store ting, men ting, jeg kunne se frem til, det sad jeg også og lavede liste over. Og så begyndte jeg at arbejde på en bucket list. Jeg ved ikke, om alle ved, hvad det er, men en bucket list handler om ting, jeg vil gøre og steder, jeg vil se, inden jeg dør. Så jeg var meget optaget af, nu får du sådan en lidt mere faglig beskrivelse af det, jeg var meget optaget af at rette min opmærksomhed, at lægge min opmærksomhed på ting, der giver mig næring, snarere end at lægge mit fokus på noget, der trækker næring og bare gør ondt. Så som helt bevidste handlinger, i en handling af egenomsorg, så var jeg som sagt fokuseret på, hvad kan jeg rigtig godt lide, hvad glæder jeg mig til, og hvad vil jeg gerne opleve i det her liv, jeg har. Og så gjorde jeg som sagt meget ud af, hvordan ønsker jeg at være som mor nu, når jeg har det. Altså, hvordan skal jeg sige godmorgen og godnat til mine børn? Hvilke aktiviteter skal vi lave? Hvordan skal jeg være, når jeg er ked af det? Hvordan skal jeg møde mig selv? Så jeg var meget, meget forbundet til mine værdier i den periode. Så det er jeg stadigvæk. Men det vil i hvert fald være mit gode råd, at begynde at overveje, hvordan ønsker jeg at være i verden? Og så prioritere egenomsorg. Altså, det er jo interessant, hvis nu når du blev indlagt, Cleo, så var det helt naturligt, at du skulle have omsorg, og at nogen måtte komme med vand, og nogen måtte, altså, det tænker jeg var helt naturligt, at når man er nede fysisk, så er der tit, at der er et helt system, der hjælper en. Men hvad gør vi, når vi er nede psykologisk? Og at man husker, at netop prioritere egenomsorg. Måske er jeg nødt til at sove lidt længere, end jeg plejer, eller måske er jeg nødt til at gå en længere tur, eller måske er jeg nødt til at skippe rengøringen, eller måske er jeg nødt til at, altså, hvad det nu kan være, men at man justerer og kalibrerer livet lidt ud fra, at lige nu har jeg ikke de samme ressourcer, som jeg eksempelvis plejer at have. Så det går meget i hånd med det her, som du selv nævnte i starten, det her med omsorg, at vise omsorg for sig selv, når livet har lagt os ned. Ja, og apropos mod, så kræver det også mod at skulle sige til for eksempel en partner, eller børn, eller arbejdsgiver, jeg er sygemeldt nu. Ja, du kan finde mig på sofaen den næste uge, jeg skal sove. Ja, ja. Præcis. Jeg trækker stikket nu. Ja. Det er svært. Det er svært at vise sig sårbar. Det er svært at ikke være superwoman, eller hvad vi nu identificerer os som. Altså, desuagtet hvilken køns man identificerer sig med, så de fleste af os lært, at vi skal være stærke, og at vi skal bide tænderne sammen, og at vi bare skal kæmpe på. Og jeg tror, det er vigtigt, at vi passer på os selv på samme måde, som vi vil passe på et andet menneske, hvis vedkommende lånet. Ja, og når vi taler om præstation, apropos det her med, at vi skal bare tage os sammen, ikke? Nu kommer det der ord bare igen. Hvis vi skal komme os godt og hurtigt gå sådan over en livskrise, jamen, så går det jo ikke hurtigere, at vi er hårdere ved os selv. Nej. At vi devaluerer os selv og skiller os selv ud og siger til os selv, op med hest, op på hesten igen, det er slet ikke så hårdt og så videre. Fordi så går vi jo ind og er den her selvkritiske
pisker, altså jeg plejer at kalde det flagellant, at man pisker sig selv på ryggen med nogle meget skarpe piske. Det går vi jo ikke hurtigere af. Nej. Så vi skal også øve gennem den selvomsorg at være den gode coach, som siger, ej, hvor er det hårdt lige nu, ej, hvor er det svært, og jeg gør det alligevel. Nu tager jeg en ny dag, eller i morgen går det måske bedre. Ja. Så at være en god coach og have omsorg for os selv, og også se, at bare fordi det gik godt for 2 dage siden, så behøver det ikke gå godt i dag. Det er ikke sådan, at nu, men nu er der er jo rigtig mange, som, jeg taler med rigtig mange, som siger, netop mødte andre, altså man siger, at de er kommet lidt ud af krisen, og så forventes det også, så er du ude, så er krisen, så er du færdig med det. Og jeg så er det lineært. Så er det præcis lineært, og det tror ikke, det er sådan, det fungerer. Jeg tror, at livet byder os kriser, store og små undervejs, og nogle gange er vi tilbage i dem, eller nogle gange er vi meget sovset ind i dem, og andre gange mindre sovset ind i dem. Men man kan sagtens have en god uge, og så have nogle dårlige dage, osv. Så videre, så videre. Det er, dagsformen kan virkelig variere. Så vi skal også have lov til, jeg kan stadigvæk nogle gange være i kærestesorgen, som var for mange år siden, og jeg har det godt, hvor jeg er nu, men jeg kan stadigvæk kontakte den, og det kan gøre ondt. Så også give os selv lov til at gå ind og ud af noget, som en dans. Ja, fordi det er jo ligesom minder. Vi kan jo ikke bare slette minder. Præcis. Vi kan heller ikke bare slette gamle følelser. Præcis. Jeg plejer også plads til dem. Ja, jeg plejer også at fortælle mine klienter, at det er ikke så meget en lineær udvikling at være en krise, som det er et pendul. Altså i starten, så bliver vi overrasket, når vi har en god dag. At hov, jeg kunne være glad. Og næste dag svinger vi så tilbage og er i krisen. Og efterhånden så svinger det hyppigere og hyppigere mellem det at være i krisen og det at have en behagelig dag, hvor man glemmer krisen. Og til sidst så svinger det tilbage en enkelt gang eller to, og så siger vi, hov, gud, nu kommer jeg i krise igen. Hvad var det for noget? Vi kan aldrig rigtig vide det. Nej. Og så det, vi kan gøre, det er, at vi kan jo vælge, hvordan vi rent faktisk sætter fødderne i livet. Så man kan jo være i kontakt med sorg, med tab, med frustration, med syg, med alt, hvad det nu end er, som livet byder os. Og det vi kan vælge, og det kan vi ikke vælge, men vi kan vælge, hvad vi gør, når det dukker op. Så det her med at give sorgen plads, men også skabe rum for at lave andet end at sørge, at give smerte plads, men også gøre plads til at lave andet end at være fordybet i smerten. Så jeg tænker, noget af det, der er en god kollega til dig og mig, Cleo, som hedder Paul Gilbert, som har udviklet det, der hedder Compassion Focused Therapy. Og jeg kan huske, jeg havde sådan en fin samtale med ham, for vi er gode venner, og vi talte sammen for et par år siden, og han sagde noget, som simpelthen er blevet så har sat så dybe spor i mig. Han sagde til mig, prøv at høre, du er ikke ansvarlig. Det er ikke dit ansvar, og det er ikke dit skyld, at du er blevet forladt, for eksempel. Det er ikke dit ansvar, det er ikke dit skyld, at dit hjerte banker for meget eller for lidt. Det er ikke din ansvar eller din skyld, at hvis du taler med nogen, som bliver udsat for et overgreb, eller hvad det nu kan være. Det er ikke dit ansvar, det er ikke dit skyld. Men det er dit ansvar at genopbygge dit liv. Så lad os sige, at dit hus brænder ned. Det er ikke din skyld, det er ikke dit ansvar. Men det er dit ansvar at genopbygge huset. Og jeg synes bare, det er, der er så meget empowerment. Det kan godt gøre lidt ondt at høre. Men til alle, der sidder og lytter med, hvor livet har ramt en hårdt, det er ikke din skyld, og det er ikke dit ansvar. Men du har et ansvar for at bygge dit liv, og ingen gør det for dig. Så vi kan trække på vores netværk, vi kan få hjælp fra andre. Men der er også noget her med at beslutte, at jeg vil leve videre trods krisen, eller jeg vil rejse mig igen, selvom livet har lagt mig ned. Jamen, det synes jeg er så rigtigt. Og det er på en måde også at tage ansvar at bede om hjælp, hvis man ikke selv kan fikse noget. Ikke? Fordi så gør du stadigvæk noget. Du sidder ikke stille. Og det giver så god mening, fordi compassion, for mig handler compassion både om en venlighed og en empati mod sig selv og andre, og det handler om at tage ansvar. Fordi ellers så bliver det bliver for blødt, for dovent. Fordi compassion er lige så meget at tage ansvar og beslutte sig for, at okay, nu vil jeg ændre stil. Det der, det virkede ikke. Det var ikke kærligt af mig.
Og at huske, at compassion eller medfølelse, det kan, jeg synes, det kan være lidt misvisende, at det hedder medfølelse, fordi det kan godt opfattes som om, det er en følelse, man skal have. Men det er jo faktisk at føle med. Så det, jeg ser det mere som en handling, at rette medfølelse mod kampen, mod at rejse sig, mod at det at blive lagt ned, mod alt det, der er svært. At medfølelse er en handling, som vi gør. Og det er noget af det, som jeg kan synes kan give os kraft i, når livet lægger os ned, det er, at jeg kan altid vælge medfølelse. Nogle gange er det svært, men og det er altid muligt at vælge at have medfølelse over for mig selv, over for den smerte, jeg oplever lige nu. Mm. Og også som du siger, det her med at ture, bede om hjælp og tillade os selv at blive hjulpet af andre. Mm. Ja, lige præcis. Så hvis du skal prøve at sammenligne, nu bliver det måske lidt intellektuelt, men hvis du skal sammenligne det at vise sig selv sårbarhed, og det at vise sig selv compassion, hvad er forskellene? Hvad er lighederne? Jeg vil sige det, jeg synes det lægger sig rigtig meget op af hinanden. Ja. Jeg tænker, at sårbarhed er, at den her, jeg synes det var et fint ord, du brugte tidligere, Cleo, det her med transparens. Så for mig så tænker jeg, at sårbarhed er at vise de dele af mig, som er svære. Altså svære tanker, svære følelser, svære oplevelser, hvad det nu end kan være. Mm. At være transparent omkring den. Så det er det, man kan se på et videokamera. Præcis, det er det, man ser. Jeg viser det. Mm. Og så tænker jeg, at compassion læner så meget op af det. Jeg tænker, det der, jeg vil nok lægge et ekstra lag på at sige, at jeg føler med. Så at vise sårbarhed er, nu viser jeg, at det gør ondt. Nu viser jeg tårer i forbindelse med at fortælle om, at jeg havde kæreste. Hvad det nu kan være. Mm. Og hvor medfølelsesdelen er den her med, jeg ser, det er svært. Mm. Jeg ønsker for dig, jeg ønsker for dig, at du rejser dig igen. Må du mærke, at du er elsket? Må du mærke, at du er vigtig? Må du mærke, at du ikke er alene? Så sårbarheden ser jeg det som sagt, at man viser noget, og så er mit ønske, at vi møder os, vores egen sårbarhed og andres sårbarhed med medfølelse. Mm. Ja. Noget af det, hvis jeg nu skal fortælle om et grelt eksempel, nu husker du, at jeg fortalte, at da jeg var helt lille, så mistede jeg min mormor og morfar. Og på det tidspunkt, altså det er mange år siden, der blev min mor faktisk tilbudt at få psykologhjælp, og hun bliver sendt til i dengang var det en psykiater, og vedkommendes partner er med i samtalen og har sådan en sekretærsfunktion og er sådan lidt med i samtalen. Det her mange, mange år siden. Og jeg ønsker ikke at udstille en kollega. Jeg fortæller den fra min mors perspektiv. I hvert fald kommer hun til psykiater, hvor psykiater og psykolog begge to er med. Og hun fortæller, at hun netop har mistet sin mor og far. Det, som hovedbehandleren, psykiateren gør, er at bryde sammen selv. Og græder sådan helt ukontrolleret, og partneren, psykologen, går ind og begynder at trøste sin mand. Og det her foregår ligesom under den her session. Min mor, hun var sådan, det kunne hun simpelthen ikke være i, og hun rejste sig op, og hun gik, og hun sagde, så hun bare slet ikke lyst til at komme tilbage. Så da jeg kom og sagde engang, at jeg ville være psykolog, var hun sådan, det havde hun havde svært ved at se, fordi hun havde en oplevelse som den. Og jeg tror faktisk, det har gjort noget ved mig, at have hørt den her historie nogle gange, fordi jeg er enormt optaget af, så hvordan kan vi som professionelle møde mennesker i krise på en måde, hvor vi føler med, men uden at vores egne følelser fylder så meget, at det hele bliver, at vi skal sidde og håndtere os selv. Nu er det her jo et grelt eksempel, og igen, det er mange, mange år siden, osv. Men jeg var så optaget af, måden vi møder hinanden, når vi har det svært, at det er ikke usædvanligt, at det trigger noget i os, professionelt eller ej, men at det gør ondt i os, når andre har ondt. Mm-hmm. Men hvordan det går, altså hvordan vi er med den, spiller en rolle. Så lad os sige, du kommer til mig, Cleo, og har det virkelig svært, så kunne jeg godt sige, ej, det kender jeg godt, fordi det har jeg også, du ved, altså lægge fokus på mig og en historie, jeg har haft, eller jeg kunne sige, ej, det gør simpelthen så ondt i mig at høre, altså jeg kunne snakke om, hvor ondt det gør i mig at høre den her historie, og jeg tror, at nogle gange så bliver det betragtet som medfølelse at sige de her ting, men jeg oplever ikke, at
det har funktionen af medfølelse. Nej, så fordi derfor, du retter spotlight over på den anden. Præcis, præcis. Og at det kan blive utrolig svært for det menneske, som deler noget med os, at blive ved med at dele, hvis vi ligesom på en eller anden måde får det mødt på den måde. Så derfor er jeg meget optaget i både at udøve det selv, men også lærebehandlere, at møde mennesker, der er i krise, på en værdig, respektfuld og medfølende måde, og at vi gerne må føle med andre, og at fokus skal være på, for hvems skyld. Altså, jeg har meget optaget af, at vi som behandlere også viser os sårbare sammen med klienter, men at man går op med sig selv, for hvis skyld gør jeg det her lige nu, er det for, at jeg har brug for egen terapi, eller er det for, at jeg ønsker at vise, at jeg føler med min klient lige nu. Så det kan godt være, at jeg råder en tangent lige her, men jeg er bare meget optaget af, hvordan vi som sagt møder hinanden, når vi har det svært. Ja, og det er jo også en fin balancegang, apropos det, vi kalder for selvafsløring, hvor man deler noget af sig selv, deler en lille historie om sig selv som psykolog. Ja. Det skal jo virkelig være relevant for klienten. Præcis. Altså, det skal kunne bruges til noget, ikke? Præcis. Vi skal dele, når det er relevant, når det kan bruges til noget. Og så de gange, hvor det ikke er, så deler vi det med vores veninder. Eller venner. Ja, præcis. Ja. Har du nogle gode sætninger? Og her talen, nu stiller jeg det her spørgsmål, for at kunne give pårørende nogle gode tips, eller nogle gode råd i forhold til, hvordan man i tale sætter den her medfølelse i en samtale, hvis nu man har for vane at komme til at sige, det kan jeg godt forstå, eller det har jeg også selv prøvet. Yeah. Er der nogle andre gode sætninger, man kan bruge, som netop kommer ind i medfølelsen og compassion? Præcis, du var inde på de her, altså der er jo nogen, lad os lige kigge på nogen, som måske ikke er så virksom altid, det her med at få sagt, jamen det skal nok gå, eller det går over, eller det er sådan det er, som kan være sagt i den bedste, jeg havde en, jeg tror faktisk det var min kære mor, der fik sagt til mig på et tidspunkt, når jeg ligger på det her køkkengulv og tuder over, at jeg aldrig nogensinde kan finde en mand, og jeg var helt, som siger, ah, der er jo masser af fisk i, altså sådan, det er sådan en kommentar, der er masser, som er så velment, og som kommer fra et sted kærlighed, men som bliver utrolig svært at være i som modtager, når man er i krise. Så kommentarer omkring, det skal nu nok gå, og det går hurtigt over, eller det er jo sådan, dem skal man nok afholde sig fra. Så for at svare på de spørgsmål, så spørger du, hvad kan man sige? Noget af det, som jeg tror kan være anvendeligt, det er at bare sige, jeg ser, at du har det svært. Jeg er her. Jeg havde en veninde, som var så sød, som hun hver dag, så sendte hun et lille billede af hendes mad og det, hun lavede. Hun sendte bare billeder fra hverdagen, så jeg sådan havde lidt at blive mindet om, altså noget andet. Så ikke distrahere, som pårørende tænker ikke, at vi skal distrahere den, som er i krise. Men man kan godt invitere til at måske sende billeder af ens hverdag, for at tilbyde lidt andre stimuli udefra. Og så helt enkelt sige, jeg er her. Jeg tror, at noget af det, som vi nogle gange får gjort, det er også sagt, du må lige sige til, hvis der er noget. Det kan man overhovedet ikke overskue. Og jeg vil i hvert fald ikke kunne sige til, hvis der var noget. Så for mig, jeg var simpelthen nødt til, mine forældre kom og lavede mad, min veninde ringede til mig på skift. De kunne ikke vente på, at jeg tager til, fordi jeg ville ikke have sagt til, fordi jeg er desuden superwoman og alt det her, som vi har talt om. Så jeg tror, at man skal også ture som pårørende at fylde lidt, at lave den her mad, lave det her mad og køre hjem med, eller sætte en lille blomst på trappen, eller en flaske gin, eller hvad det nu kan være, at vise, at man aktivt vise, at man er der, snarere end at vente på, at den, som er i krise, kommer. Ja, for guds skyld. Og man kan også stille spørgsmål, som jeg virkelig godt, som kan være svært at svare på, men som jeg virkelig godt kan lide, det er, hvad har du brug for lige nu? Hvordan kan jeg være der for dig? Det er ikke altid, at når man er i krise, at man kan svare på det, men at man som pårørende hele tiden spørger, hvad er der brug for? Hvordan kan jeg være der? Mm. Og så huske, som vi har talt om, at der er ikke noget, der skal fixes. Jeg kan huske, for noget tid siden, så havde min mindste søn, han havde noget helt almindelig influenza. Det her var før det, som vi ikke taler om lige nu. We don't mention it. Han havde noget ganske min influenza. Og så kan jeg huske, hvordan jeg købte sådan en lille bakke. Du ved, sådan en, man kan have i sengen. Så pressede jeg noget appelsinjuice, og så satte jeg en lille blomst, og jeg lavede hans yndlingssandwich, og han fik lov at spise is.
og vi så alt det Netflix. Altså, vi gjorde alle mulige ting, som gjorde rejsen en lille bit smule nemmere. Pointen er her, jeg kunne ikke fjerne influenza. Altså, jeg kunne tilføre lidt panodil og lidt, ikke? Men jeg kunne på en eller anden måde bare konstatere, nu er han nede med det, og er der noget, jeg kan gøre for at tilføre kærlighed, ikke fjerne lidelse, men tilføre kærlighed, tilføre omsorg. Og den har hjulpet mig også, når jeg har, hvis jeg har været pårørende i forhold til andre. Når nogen har det svært, anerkend, at livet har lagt dem ned, og se, hvordan kan vi tilføre kærlighed, hvordan kan vi tilføre omsorg, i stedet for at forsøge at fjerne lidelse. Ja, meget apropos ACT. Apropos ACT. Fordi vi vil netop ikke flygte fra lidelse. Netop ikke. Og jeg synes, det er en super vigtig pointe, det der med at stoppe den dårlige vane, det er at sige, at du skal bare sige til. Ja. Yeah. Fordi når man er i livskrise, så har man netop ikke kræfterne til at sige til, at man har ikke kreativiteten og fantasien til at vide, hvad man gerne vil have. Nej. Så vi som pårørende, vi skal sørge for at hjælpe med de her basale ting, der gør hverdagen nemmere. Altså ja. En portion mad. Jeg husker en veninde engang, hendes mor var død. Ja. Og så sagde jeg, jeg kommer og henter dig, og så overnatter du hos mig. Ja. Og så sagde hun sådan, ah, men det vidste jeg godt kunne, og jeg vil ikke være til besvær, og det ene og det andet. Sådan, det skal du slet ikke tage stilling til. Nej. Jeg kommer og henter dig. Hvis du ikke vil være sammen med mig, så er det fint. Tag en lur, gå en tur i naturen, whatever. Men nu skal du hjem til mig, du skal ikke være alene. Nej. Og hun sagde bagefter, at hun har aldrig været så taknemmelig i sit liv før, over at hun ikke behøvede at tage stilling selv. At jeg bare ligesom tog hende i hånden. Ikke? Jeg tror, det er meget vigtigt. Jeg tror, det er super vigtigt. Sig til, hvis der er noget. Vi siger ikke til, fordi vi ved ikke, hvad vi har brug for. Vi tror, vi er til besvær. Vi tror, vi er en byrde. Og vi tænker, at folk skal ikke blive trukket ned i vores sorte hul. Så, ja. så super, super vigtigt. At jeg er helt vild med den der historie, at du tog ansvar, og at du fortalte hende, nu henter jeg dig, og nu laver jeg dig. Og så, så kan du være alene, eller du kan være med mig. Men det er det, der kommer til at ske. Du skal ikke tage stilling til så meget lige nu. Ja, præcis. Præcis. Du lyder som en god veninde, Cleo. Det håber jeg i hvert fald. Jeg tænker, vi er ved at være der, hvor at, vi skal ind på mine små signaturspørgsmål, kan man kalde det. Ja. Dagens øvelse, dagens anbefaling og den nærende aktivitet, du forkæler dig selv med til vores lille liste til lytterne. Ja. Ja. Skal vi starte med din øvelse, du har med? Altså, jeg tænker, at noget af det, som jeg tror kan være netop... Jeg tænker, jeg har to ting, som er meget lavpraktiske, når livet har lagt os ned. Den ene, den er at faktisk skrive ned, hvordan ønsker jeg at være. Altså, hvis man forestillede sig... Prøv at forestille dig, at der skulle... Og det her kan være svært, hvis man har, når man har det svært, det ved jeg godt. Hvis man forestiller sig, at der skulle blive holdt en fest... Og man forestiller sig, at tre vigtige personer skulle holde en tale til en. Jeg kan i hvert fald mærke, at hvis tre vigtige personer skulle holde en tale til mig, så skal de ikke snakke om, hvor stor eller hvor lille min numse var, eller hvilken bil jeg havde, eller mærket på min taske, eller hvad det nu kan være. For mig handler det om at være... Altså det er nærværende, modig, autentisk og kærlig. Så det er en måde at kunne komme i kontakt med, hvordan ønsker jeg at være over for andre, over for mig selv. Så prøv at forestille dig, at man holder en fest, og at tre vigtige personer skal holde en tale. Og hvad er det så for en tale, du gerne vil høre? Det hjalp i hvert fald mig til, jeg så mine små drenge holde tale, nu er de lidt større nu, men jeg så mine drenge holde tale. Jeg så faktisk min eksmand. Holde en tale. Jeg gjorde meget ud af, hvordan ønsker jeg at være over for min eksmand. Hvad vil jeg, altså når jeg kigger frem 5 år, 10 år fra nu, som en lille bitte krølle for historien, får jeg lyst til at fortælle, at i dag er det bare sådan, at min eksmand og jeg taler sammen hver dag. Vi fejrer jul sammen, vi holder ferie sammen. Vi er like this, vi er bedste venner. Og jeg tror, det handlede om, at vi begge to overvejede, hvordan ønsker vi at være over for hinanden. Det var ikke muligt lige der i brudet, men det er muligt nu. Anyways, så en liste over, hvordan ønsker jeg at være. Og så tænker jeg også det her med, at faktisk skrive ned, hvad holder jeg af, og hvad ser jeg frem til? Sådan som man får rettet, og i øvrigt så kunne man også lave en liste, der hedder, hvad er jeg taknemmelig for? Yeah.
Så man får lagt, så, og det her det er helt, helt vi kan kigge på det ud fra et hjerneperspektiv, hvad man simpelthen retter opmærksomheden mod, men i stedet for at kun være i krisen, så også aktivt forme intentionen om, at psykologisk set kontakte noget, jeg glæder mig til, noget jeg holder af, og noget jeg er taknemmelig for. Så det vil være altså at lave de her tre lister, og så kigge på, hvordan ønsker jeg at være. Det vil være de øvelser. Det blev lidt lange, men det vil være de øvelser, jeg vil anbefale. Jamen, det giver super god mening, fordi at så er vi, det er både skriveterapi, så vi får det ligesom ud af hovedet, og får det gjort fysisk, så vi kan kigge på det og mærke det, tage det ind, og samtidig så spæder vi også krisen op med noget godt. Altså vi træner os selv til rent neurologisk at skabe nogle nye baner i vores hjerne, i stedet for at komme til at køre os selv ned i en depression. Ja, fuldstændig korrekt. Hvad har du med som dagens anbefaling? Og det er jo her, hvor jeg fik også snakket til dig før, Cleo, og jeg føler mig virkelig som ikke-kulturel. Det er jo sådan, at jeg er i fuld gang selv med at skrive bøger og producere alt muligt, så derfor er jeg ikke særlig meget i andres bøger eller podcast lige nu. Jeg vil anbefale den her podcast. Jeg synes, du har været den dejligste stemme, og jeg er så glad for, at der er en dansk psykolog og en kvinde, som laver det her. Så det vil jeg godt lige have lov at virkelig klap i mine hænder af. Og læg mærke til, at du roser mig, ikke? Og samtidig sidder du og undskylder for dig selv, for at du er en skaber, og derfor ikke en forbruger. Well, men ja. Men noget af det, som, og det hænger også sammen med det næste, det her med, som giver mig næring. Jeg bruger meget tid på at lytte til musik. Jeg bruger musik meget. I min undervisning har jeg musik i pauserne. Vi laver mindfulness til rockmusik. I alt, hvad jeg laver, så bruger jeg rigtig meget musik. Så når jeg skal stimulere, altså i stedet for bøger og podcast, og det holder jeg mig fra, fordi jeg selv skriver lige nu, så er det altså musikkens verden. Så jeg er meget optaget af at lytte til musicals, og lytte til musik og til covernumre, det er det, jeg laver. Så det er også, og det er også en handling af egenomsorg. Og så har jeg jo fået skaffet mig en lille hundevalp, som ikke er så lille længere. Han er 11 måneder. Men jeg har fundet ud af, at den her daglige gåtur i skoven, jeg bor det smukkeste sted, daglig gåtur i skoven, hvor jeg ikke arbejder, hvor jeg går og er nærværende, nogle gange lytter til musik, nogle gange synger jeg, men bare er med min hund, det er enormt, enormt nærende for mig. Ja, der har du også et forbillede i hunden, i forhold til at være i mindfulness og være til stede. Fuldstændig. Hunden, han er bare en glad lille nullabasse. Når livet er dejligt, så er livet dejligt. Når livet ikke er dejligt, så er livet ikke dejligt. Han er meget her nu. Ja. Men så har jeg en anbefaling til lytterne. Hvis de er nysgerrige på ACT, nysgerrige på, hvad det er for noget, så har du jo skrevet en bog. Ja. Hvad er det nu, den hedder? Altså, jeg har jo lavet lidt forskelligt. Jeg har skrevet en bog, der hedder Samtaler, der forandrer. Yeah. Og den udkommer for dansk sådan inden længe. Nu har vi lige fået den oversat, for den er faktisk skrevet på svensk, som er et andet sprog. Så det er en bog, jeg har skrevet, og det er jo så en bog primært til behandlere, vil jeg så lige sige, som netop handler om, hvordan man kan skabe forandringssamtaler ud fra ACT. Så er jeg så beæret, at sidste år, og det giver nok ikke mening afhængig af, hvornår den her podcast bliver lanceret, men eller jeg håber, at den her podcast lever længe, vil jeg sige. Så sidste år, lige nu, er 2021. Der var en big shot i USA, der spurgte 25 kvinder fra hele verden, om de ville bidrage med et kapitel til en empowerment-bog. Og der har jeg faktisk fået æren af at være en af de kvinder. Så nu her i slutningen af 2021, så var jeg med i en bog, der blev udgivet, som hedder Passionately Striving and Why, a Women's Anthology. Og det handler simpelthen om kvinder, der har valgt at følge sin passion. Så jeg er en af dem, der er med i den bog, og det er faktisk et kapitel, jeg har skrevet netop om sårbarhed, og det her med at vise sig sårbar og turde bede om hjælp, apropos det, vi har talt om i dag. Og så kan jeg også sige, at der er en masse bøger på vej. Altså jeg har et stort ønske om at skrive nogle selvhjælpsbøger ud fra ACT,
og på dansk. Så der er de ikke udgivet nu. Det er faktisk ikke skrevet endnu, men jeg har en hel masse i min computer. Så hvis nu man går ind på min hjemmeside, som jo er mit navn, der kan man kigge lidt på, hvad jeg laver, og hvilke uddannelser jeg holder, og man kan se nogle foredrag, og finde de bøger, jeg er engageret i. Så min hjemmeside er sådan set bare mit navn. Ja, rikkekjeldgaard.dk. Og kære lytter, du behøver ikke at stresse over at huske, hvad bogens navn er, eller hvad hjemmesiden hedder. Jeg skriver det i show notes. Hvis du går derhen og kigger, så kan du hurtigt og nemt klikke dig ind på de forskellige ting. Ja. Yeah. Er der et sidste budskab, du gerne vil have med til lytteren, når vi taler om livskriser, sårbarheder, compassion? Altså, noget af det, som jeg ønsker for dig, der lytter med, det er, at du ser, at livet sker for os alle sammen, og nogle gange så rammer det os hårdere end andre gange. Og det er helt naturligt at være lagt ned. Og at du ikke er alene, og at du i hvert øjeblik kan vælge omsorgen for dig selv, og at måden, du rejser dig op, bliver vigtig. Så se, om du kan beslutte dig for at rejse dig op med livskrise. Og pludselig en dag sidder du måske som her i en podcast og kan tale om de ting, du har lært ved din krise. Så jeg tror, der er noget vigtigt i at som sagt beslutte sig for, hvordan man ønsker at rejse sig op igen, når livet har lagt en ned. Det er så sandt. Så godt. Så vil jeg bare sige tak for samtalen, Rikke. Det har været en kæmpe fornøjelse og super lærerigt også for mig. Og så vil jeg sige tak, fordi du lyttede med til lytteren. Vi har jo som noget nyt optaget det her online og sat video til. Så jeg finder lige ud af, hvordan jeg kan lægge det op på Facebook-siden, som er Indsigt med Cleo, samtale om psykologi. Og jeg sender den også til dig, Rikke, så du kan dele det, hvis du har lyst til det. Mm. Så hvis man har lyst til at se vores samtale i dag, så kan man faktisk godt gøre det. Ja. Tusind tak, fordi jeg fik lov til at være med, og tak for dig, Cleo. Tak for dig.